Ja, men velkommen til november måneds strikkeopskrifter. Jeg har 5 anbefalinger med til dig i den her måned og en enkelt joker. Nogle af opskrifterne er velegnet til let øvede og nybegyndere, og andre er til de lidt mere erfarne. Og mit håb er, at du kommer til at føle dig inspireret til at gå i gang. Min første anbefaling, det er den her søde og meget enkle bluse, der kaldes for oversize. Den er designet af norske Toril Trydal. Du kan se, at jeg har sat et par billeder ind af hende her. Og jeg har fundet opskriften til 50 kroner på nettet. De fleste steder, der bliver den kun solgt som et strikkekit i det samme garn, som Toril selv har brugt. Men jeg skal nok give dig link til begge dele. Oversize er strikket i 2-trådet Isager Alpaca 1, og det er et meget lækkert alpakagarn, der både er let og lun på samme tid. Jeg synes Isagergarnet tilhører den lidt dyre ende, men det er altså virkelig også ret lækkert. Det der er særligt ved oversize, det er, at den bliver strikket på tværs fra ærme til ærme. Man strikker simpelthen frem og tilbage, og til sidst så sys der sammen under ærmerne og i siderne. Opskriften kommer i 2 længder, en kort og en lang. Jeg har det bedst med den korte model. Jeg er ikke selv en af de høje piger, så jeg kan godt lide at blive skåret under brystet. Og jeg synes, den korte model, faktisk også den lange, ikke? Men jeg synes, den er meget klassisk, og så er jeg ret vild med de der ekstra lange ærmer, der samler sig som folder nede ved håndledet. Det kan jeg godt lide. Størrelsen, det er one size, og jeg skulle mene, at sværhedsgraden er rimelig let. Jeg kan godt lide de her grå striber, som Toril har brugt, men jeg er ved at øve mig i at prøve ikke at have så meget sort og gråt i min garderobe. Så jeg kunne godt finde på at strikke den i råhvid og jordfarve. Det tror jeg simpelthen også, der kunne være rigtig, rigtig flot. Til den korte model, der går der 6 nøgler Isager Alpaca 1, 3 af hver farve. Du kender godt det her, tror jeg. Det der med, når man finder en opskrift, som man godt kan lide, så sker det tit, at jeg vælger et garnalternativ. Mest fordi det er billigere. Og jeg har fundet et alternativ til oversize blusen, som kunne være et godt bud. Det er garn fra Viking, Alpaca Fine, og det findes altså også i rigtig mange flotte farver. Og her har jeg, nu vil jeg øve mig i at gå lidt væk fra sort og grå, ikke? Her har jeg fundet en pistache, nærmest guldgrøn, sat sammen med den petrol, og det synes jeg simpelthen bare er super frisk, og det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Den lange model i oversize, jeg synes, den bliver lidt kedelig i ensfarvet, så jeg kunne godt finde på at strikke, hvis jeg skulle strikke den i ensfarvet, uanset om det var den korte eller lange. Så kunne jeg godt tænke mig at bruge den her fra Du Store Alpaca i neonfarver, altså hvid som bundfarve, og så neonprint på. Og så kunne jeg godt finde på at supplere med nogle kontrastkanter ved håndled og halskant. Og du kan jo selv vælge, om det skal være den korte eller lange model, du mest er til. Og måske tager jeg fejl, men jeg tror altså, der er mange teenagepiger derude, der vil elske at bruge den der hvid neon sammen med et par jeans. Og hvis ikke hun selv har lyst til det, så kan du jo hoppe i den, fordi det er jo one size. Jeg går videre til den næste opskrift. Jeg kalder det årets halstørklæde. Og jeg har åbenbart en svaghed for striber. Og striber, det får du i hvert fald, hvis du vælger at strikke trilletørklædet i Taormina-garnet med farveskift. Taormina-tørklædet kommer i øvrigt fra Mayflower og er gratis. Og det er efter min mening alle tiders julegave-idé. Halstørklædet, det bliver strikket rundt i glatstrik, som et langt rør eller en lang tube, der til sidst bliver lukket af og monteret med 4 garnkvaster i hver ende. Det er et enkelt strikkeprojekt, som passer både til nybegynderen og til den garvede strikker, der godt kan lide at sidde med noget nemt tv-strik. Og jeg mener godt, at man kan strikke trilletørklæde til mænd i det her Taormina-garn. Der er 34 forskellige farver, altså de her med farveskift at vælge mellem. Og hvis jeg skulle strikke til en mand, så ville jeg lige lave tørklædet noget kortere. Det er faktisk 2 meter langt i opskriften. Jamen altså, jeg ville så strikke den kortere, hvis det var til en mand. Og så ville jeg også lige overveje, om der skulle kvaster på. Hvis jeg skulle sætte kvaster på, så ville jeg nok i den her farvekombination, du kan se,
blå terracotta, sort chili, så vil jeg nok sætte nogle sorte kvaster på. Men jeg synes simpelthen, den er så flot. Også til en herre. Du kan også gå den anden vej og skrue op for det feminine og supplere med en følgetråd i sølv eller guld. Så har du da diva for alle pengene, og jeg tænker, det kunne godt være, at der var en i familien, der lige ville elske sådan en. Der er altså uendelige muligheder med trilletørklædet i det her Taormina garn. Ja, så er jeg nået til den tredje opskrift. Det er Willy-dragten, der er designet af endnu en nordmand, eller en nordkvinde. Veronica Løkken hedder hun. Og jeg har taget den her babydragt med som en november anbefaling, fordi jeg drømmer om at strikke den som en barselsgave til vores søde naboer, der venter en baby i januar. Opskriften den kan kun købes som strikkekit, i hvert fald som jeg kan se, men det er også fint nok for mig. En størrelse 3 måneder koster 239 kroner, inklusiv opskrift og garn, uden knapper. Der står i opskriften, at sværhedsgraden er 1 ud af 5, så den skulle være begyndervenlig. Jeg ved ikke rigtig lige med hætten der, altså jeg tænker, man skulle da i hvert fald nok lige have lidt erfaring med noget German short row og strikke en sok og sådan noget, men det må du lige gøre op med dig selv, om du er klar til at springe ud i den. Jeg tror nok, jeg er klar. Den er strikket i 100% Merino Superwash. Det er jo en fordel, fordi så kan du smide den ikke i opvaskemaskinen, men i vaskemaskinen. Så nogle små nogen, de kan jo godt være lidt utæt både for og bag, så det er i hvert fald en fordel, den kan vaskes. Og så er der den her følgetråd i bouclé, og bouclé, det er jo det her garn, der samler sig i lykker og giver den her bamseeffekt. Jeg tror, jeg vil strikke Willy-dragten i brun eller grå. De venter en lillebror. Hvis jeg skulle strikke den til en pige, så ville jeg nok prøve lige at lede efter noget puderrosa garn. Men nu er det altså en dreng, jeg tænker, jeg skal i gang med her. Og opskriften findes i størrelse nyfødt til 4 år, og jeg synes simpelthen, den er aldeles nuser. Jeg suser videre til den næste opskrift. Den er designet af danske Bente Geil, og jeg er ret vild med Bentes stil. Det er en pigekjole, den hedder tankestreg, og ja, jeg har noget med striber. Men det bestemmer man jo selvfølgelig selv. Du kan også strikke den i ensfarvet. Du kan købe opskriften til 60 kroner. Du kan også købe det som strikkekit. Og den ligger i størrelserne fra 1 til 10 år. Og jeg er simpelthen så vild, men jeg synes, den er så fin. Men der er bare én ting, jeg savner ved tankestreg, og det er en lignende model i voksenstørrelse. Men så kiggede jeg videre på Bentes side der, og se, hvad hun så også har designet. Bagtanker. Jeg vil elske at eje sådan en bagtanke. Men det skulle være i samme farver som kjolen op, jeg lige har sat ind tankestreg der. Man starter med at strikke ærmestykket som en bolero eller en sjælevarmer, og det bliver også strikket fra ærme til ærme, ligesom oversize. Og når man så har strikket det med striberne, så strikkes der masker op i kanten af hullet. Og så strikker man rundt med ind- og udtagninger. Og der står i opskriften, at teknikken er rille- og ribstrik. Jeg er nok lige nødt til, at jeg skal have lidt hjælp fra en mere erfaren strikkesøster end jeg, til at kunne komme i mål med sådan en her. Men bagtanker, det får jeg i hvert fald, og stor lyst til at strikke den her på et eller andet tidspunkt. Jeg er vild med den. Den sidste, jeg har med, den sidste anbefaling med strikkeopskrifter, det er jokeren. Fordi det er ikke en opskrift, men det er en inspiration til at sammensætte forskellige garner. Jeg har fundet den her meget fine vinterkjole, strikket af en kvinde, der har brugernavnet Tino. Jeg ved ikke, om hun hedder Tino. Det hedder min ældste søn, men sådan er det jo med navnet nu om dagen. Man kan jo godt hedde både det ene og det andet. Det er lige meget. Tino her, hun er norsk, og kan godt lide at fotografere, og så er hun god til at strikke. Og mere har jeg faktisk ikke rigtig kunne finde om hende. Men se lige, hvor kreativ hun har været. En forrygende vinterkjole, der er strikket i 3-4 forskellige slags uldgarn.
Lad os lige kigge nærmere på det. Bærestykket er strikket i merino, og underdelen er strikket i en lidt grovere uld. Jeg ved ikke, om det er en drops Eskimo, eller om det er en viking, noget Highland wool. Den er i hvert fald lige lidt kraftigere, men uld. Ærmerne, de er strikket i, jeg tænker det er 2 tråde mohair. Og så har Tino, hun har dækket overgangene med sådan nogle søde blondebånd. Jeg har lidt svært ved at se op i halsudskæringen og i ærmegabet, om det er blondebånd eller om det er hæklet. Men sødt, det er det i hvert fald. Og de her, hvad kan man sige, blondebånd og sådan noget, det binder ligesom det hele lidt sammen på en rigtig yndig måde. Her på billedet, der har hun taget et langt skørt på indenunder vinterkjolen, og det skruer jo bare op for det feminine, men samtidig er det også meget råt, fordi det bliver sat sammen med det her uld. Strygemærket på brystet, det er nok mere en smagssag. Jeg tror nok, jeg ville have fravalgt det, eller i hvert fald noget, der var lidt mindre, men det er jo den kreative frihed, vi har. Og jeg ved altså heller ikke, om jeg nogensinde bliver så dygtig til at strikke freestyle, at jeg bare lige kan sætte mig ned og flikke sådan en kjole sammen, sammensat af måske forskellige opskrifter, men man skal aldrig holde op med at drømme. Og jeg håber virkelig også, at du bliver inspireret, om ikke andet så i hvert fald til at bruge forskellige garner i samme strikkeprojekt. Og jeg er også bare vild med den her vinterkjole. Så den kom med som anbefaling. Det var november måneds strikanbefalinger til dig, og du finder linksene til de forskellige webshops og sådan noget, der er i nyhedsbrevet. Og jeg ønsker dig en rigtig god strikkelyst, og du kan glæde dig til nye strikkeanbefalinger allerede i december. Min anbefaling til månedens garn, det følger tit en af de opskrifter, der også er som anbefalinger, og det gør de også her i november. Så lad os se nærmere på, hvad jeg har valgt. Ja, det er jo selvfølgelig den lidt sjove Taormina fra Mayflower. Det var den, der er brugt til trilletørklædet, og her kan du se farvekombinationen, der findes i opskriften. Den er jeg ret vild med. Aprikos, rosa, karry og eukalyptus. I love it. Sådan en nøgle der med farveskift, der er 200 gram i, og det passer lige til det der lange tørklæde, der jo er omkring 2 meter langt. Og som du kan se, så er det en blanding af alpaca på noget polyester, som jo også gør, at den bliver dejlig let og lun uden at krasse. Prisen, den er yderst venlig, især her i november, og det vil du kunne finde et link til i nyhedsbrevet. Og løbelængden, der står det 700 meter, og anbefalet pind er 4,5. Jeg mener, der er 34 forskellige at vælge mellem med farveskift, og prøv lige at se, den ene er jo bare mere fin end den anden. Og det fortsætter. Flamingo lyserød, salvie, jeansblå, blomme, safir, kardemomme, you name it, der er noget for enhver her. De kommer sandelig også i nogle mindre nøgler i ensfarvet, eller meleret ensfarvet, og det synes jeg bare er rigtig fint, når man kan gå ind og kombinere det her mix og match med dem med farveskift, og så med noget ensfarvet. Jeg synes virkelig, det er så fint. Nogle lækre farver. Du kan se, de fortsætter her, og de her, de er så altså kun 50 gram, men noget mindre løbelængde selvfølgelig. Mix og match. Jeps, og der er simpelthen også tilbud på dem her i november måned. Jeg tror, det er 30% at bespare på det, så der er noget at komme efter. Ja, og resten det er jo op til dig at gå ind og vælge, hvad der passer mest til dig, eller den du tænker på. Og du kan finde linket i nyhedsbrevet til den webshop, der har rigtig god besparelse på Taormina-garnet her i november måned. Jeg kan mærke, at jeg skal have købt op til flere forskellige nuancer. Okay, skønne mennesker. Så er det tid til at snakke om noget, der virkelig kan revolutionere vores hverdag og vores liv. Kender du det der med, at man siger, nissen flytter med? Det tænker jeg. Og du har måske selv sagt det, og du har måske også selv hørt det, omtale den her nisse. Og hvad er det egentlig for en nisse? Vi kan jo lave en sammenligning omkring, jamen, hvis der er et ægtepar, der går fra hinanden, og så finder de nye partner,
og så er det ligesom de samme problemer, der dukker op. Så siger vi, det næsten flytter med. Det kan også være et menneske, som har skiftet arbejde, fordi det gik ikke så godt, og der var ligesom nogle ting, der gjorde, at det var ikke sådan helt, det skulle være. Så finder man et nyt arbejde, og så dukker de samme problemer op igen og igen. Og så er det, vi siger, næsten flytter med. Fordi vi kender jo godt alle sammen det der med at have en dårlig dag. Ikke? Eller en dårlig periode, hvor man måske har smerter. Det kan være, at man føler sig stresset. Man kan være i sorg og have ondt i ryggen. Eller der kan være mange ting, der gør, at man bare har lyst til at putte sig på sofaen med chips og Netflix. Men månedens bog, den er skrevet af Mette Louise Holland og hedder Dit selvhelbredende sind. Og Mette, hun kommer lige ind på sidelinjen og råber, hey, vent lige lidt. Når du går og har det skidt, eller du bliver ved med at løbe ind i de samme problemer, så skal du faktisk vide, at dine tanker og dit sind har superkræfter. Og det hun siger, det er, eller jeg ved ikke om Mette Louise siger det, men jeg siger det i hvert fald, det her med nisserne. Vores tanker, de er mere som små nisser, der enten kan hjælpe dig med at klatre op ad stigen i livet, eller trække dig ned i kælderen. Hvis du sidder med en opskrift og tænker, det er nok ikke helt god til det her, den kan jeg simpelthen ikke strikke den her, så har du allerede givet op på forhånd. Du har fortalt dig selv, at det her, det kan jeg ikke, og så kan du lige så godt pakke strikkepindene væk. Men hvis du derimod tænker, det skal der nok, jeg er da god til at strikke, jeg har da strikket mange karklude, så jeg kan da nok godt strikke den her trøje, også selvom hvis det tager mig et år. Og bingo, så er du faktisk i gang med at selvhelbrede din egen selvtillid. Så har du gang i en indre dialog. Og det er det, Mette hun beder os om at lytte lidt tættere ind til i den her bog, ikke? Og lytte lidt tættere ind til stemmen i hovedet. Hvad er det for nogle nisser, der flytter rundt med dig? Er det en sur, kritisk nisse, der altid siger til dig selv, det der, det kan du ikke finde ud af, det må du hellere lade være med at strikke? Eller er det faktisk en rar og meget opmuntrende nisse, der sådan kravler op ad stigen og hæpper på dig og siger, wow, se på det der kreative kaos, du har gang i, det skal nok blive godt. Så det bogen ligesom handler om, det er at få dig til at se, nu er det nok på tide at smide den der sure nisse ud, og så tage ud til Mindful Strikkecafé i stedet for, for eksempel. Så Mette Louise Hollands bog handler faktisk meget om selvaccept og vores tanker. At opdage, at vi skaber faktisk vores egen virkelighed igennem vores tanker. Og det får hun skrevet på en meget let og forståelig måde. Jeg er helt enig med Louise, når hun siger i bogen, at vores egne tanker er nøglen til at helbrede os selv. Fordi det er nemlig ikke det her med, hvordan vi går og har det. Det er, hvordan vi tager det. Og det kan læres. Det kan læres at gå ind og eje sine egne følelser og eje sit eget værd. Det kan godt være, at du ikke lige lærer det på en enkelt nat eller første gang, du læser bogen. Men jeg vil i allerhøjeste grad anbefale dig at gå ind og snuse kraftigt til den her bog af Mette Louise Holland. Hun er dansk psykolog og forfatter. Hun skriver også meget om det, hun kalder for livskraften. Fordi det handler jo også om, at vi som mennesker er nødt til at overgive os. Vi er nødt til at overgive os til, at vi kan ikke bare have alt i kontrol. Men det vi kan have i kontrol, det er vores tanker. Og du kender også godt det der, man siger, det er ikke hvordan man har det, det er hvordan man tager det. At vi skal overgive os til også at være menneske, fuld af muligheder, fuld af glæde, men også fuld af fejl, og fuld af sjov og alvor. Vi indeholder det hele. Og jeg er helt enig med Louise Holland, når hun siger, at vores egne tanker, det faktisk er nøglen til at helbrede os selv. Og vi skal prøve at gå mere fra, vi kan godt have den der, hvorfor kunne jeg ikke også godt have været mere ligesom hende derhenne i strikkeklubben, til at tænke mere kærligt om mig selv. Hey, det er faktisk også, jeg er også cool, jeg har også mine resultater, og det er faktisk okay, jeg er også ret unik. Du skal eje det, du laver,
og vær stolt af dig selv med alle dine skæve masker og hvad dig og dit strikketøj indeholder. Så jeg kunne godt anbefale dig at læse den her bog, eller man kan også lytte til den, og Mofibo og biblioteket og alt det der, ikke? Og skulle du have læst den eller lyttet til den, så kan du godt gøre det en gang mere, fordi man drager nogle, hvad kan man sige, nogle dybere indsigter hver gang man får snakket eller læst, eller hver gang man beskæftiger sig med den her form for visdom. Så rigtig god læselyst. Månedens anbefaling til visdom, månedens bog, er Mette Louise Holland, Dit selvhelbredende sind. Så er vi nået til månedens sidste anbefaling, skøn herlighed. Og en skøn herlighed for mig er jo noget, som får mig til at smile. Noget, som jeg bliver varm om hjertet, når jeg ser, eller når jeg lytter til det. Og det her, det er julekugler, som du kan se, de er hæklet, og de har den flotteste pelskrav omkring. En i sølv og en i guld. Og jeg tænker, de er både retro, de er romantiske, de er kitsch, de er bare alt. Bling, bling, Christmas, jeg elsker dem. Og det fortsætter. Her ser du en hel æske fuld af forskellige. Der er ikke to, der er ens. Her der kreativiteten er virkelig sluppet løs. Det er en tysk kvinde, der har en hjemmeside, der hedder noget i retning af Drama Queen Artwork. Og jeg kan ikke se, at man kan købe opskriften. Jeg kan faktisk heller ikke engang se, om man kan købe selve julekuglerne her. Men du kan selv lave dem. Og er det ikke sådan, at du kan begive dig ud, eller har lyst til at begive dig ud i hæklingens kunst, så find en strikkesøster, der godt kan hækle. Måske kan I bytte. Du kan strikke noget til hende, og hun kan hækle noget til dig, eller I kan lære hinanden, hvordan man gør. I skal bare have de her kugler. De er så fantastiske, og jeg kan slet ikke vente til jeg selv skal i gang med at hækle nogle af alle mine bomuldsrester og de her julefrynse-girlander. Jeg elsker alt ved dem. Og du skal også lige have det her med, det er filtede små agern. Det er ikke lige et billede af nogen, jeg selv har lavet, men jeg har selv været i gang, og så se lige det her fine piberenser juletræer der. Altså her kan alle være med. De hænger bare så fint i min lysekrone lige nu. De er ikke mere julede, end at det godt kan være fremme allerede her i november. Så find links til inspiration i nyhedsbrevet, og så er det jo ellers bare med at komme i gang med at gøre meget mere af det, du elsker, og det kreative, det kan vi nok blive enige om. Det er vi fælles om at holde godt af.